Vil du være kagekunstner? Og din egen konditor? Med Chocolate Pen kan du lave den flotteste dekoration til dine kager. Fyld pennen med smeltet chokolade. Nu er det bare op til din frie fantasi. Du kan også støbe din pynt i forme. Så bliver baning også en sjov leg. Overras dine gæster eller din familie med den flotteste pynt nogensinde. Og så smager det vildt godt. Hov, hov. Chocolate Pen. De flotteste chokoladedekorationer.